I Liberal Alliance vil vi gerne afskaffe licensen. Vi synes, at Danmarks Radio fylder alt for meget i det danske medielandskab, og at de private medier skulle fylde noget mere, sådan så der kommer reel konkurrence og mangfoldighed i mediebilledet. Vi synes ikke, at staten skal monopolisere nyheder, tv og radio i den grad, som det sker i dag, men vil gerne have mere konkurrence. I en tid, hvor at der kommer mere og mere fake news, altså nyheder, man ikke kan regne med, nyheder, der i virkeligheden ikke er rigtige, og i en tid, hvor der er mere og mere, flere og flere reklamer, der tror jeg, det er rigtig vigtigt, at vi har nogle uafhængige medier, som kan oplyse både de unge og de ældre og hvem der ellers ser det, som kan være vagthunden igen over for sådan nogle store multinationale selskaber, hvis de snyder i skat, som kan undersøge os politikere, hvis politikerne har lavet noget, de ikke skulle. Alle de her ting, at være samfundets vagtværn og oplyse befolkningen, det tror jeg ikke på, vi kan, hvis man lægger alting ud til de private medier, som vi ikke kan stille krav til. Derfor er der brug for god public service i fremtiden. Public service er vigtig i den forstand, at der er nogle ting omkring det danske sprog, for eksempel, som vi skal værne om. Der er ikke mange andre i verden, der værner om det danske sprog, så det skal vi selv sørge for. Og det betyder også, at der er nogle ting, der skal laves på dansk, og det er for eksempel Danmarks Radio, det kan være TV2, det kan være andre af de her medievirksomheder, der laver det. Og det har vi en fælles forpligtelse til at sikre sker, og det gør vi så. Vi synes, vi skal gøre det over vores skattesystem, så vi beder danskerne om at betale lidt penge til, at vi kan få lavet nogle ting i vores medier, som ellers ikke ville blive lavet.